Velkommen til denne tekniske guide om HP Elite X2. Vi er Kelatos Informatika, specialister i teknisk reparation. Vi henter din enhed hjemme hos dig, udfører en gratis diagnose og sender dig et tilbud, før vi reparerer. Ingen opkald, ingen ture. Vi holder til på Calle Joaquin Maria Lopez, 26, Madrid. Bekvemt, gennemsigtigt og professionelt. Link i beskronerivelsen. I dag skal vi se på et problem, der påvirker mange brugere af HP Elite X2. Hvis din enhed kun fungerer, når den er tilsluttet opladeren, kan det tyde på, at batteriet er defekt eller har mistet sin kapacitet. Dette problem kan opstå over tid, især hvis enheden ofte har været brugt, mens den er tilsluttet strøm. Hvis det ikke repareres hurtigt, kan det føre til, at din enhed ikke længere fungerer, selv når den er tilsluttet strøm. For at udføre denne reparation skal du bruge et par værktøjer, en stjerneskronerue, en lille flad skroneruetrækker, en plastikkort til at åbne enheden og selvfølgelig et nyt batteri til HP Elite X2. Det første skronerit er at slukke for enheden og tage opladeren ud. Herefter skal vi åbne enheden forsigtigt. Brug plastikkortet til at skille skallen forsigtigt af, så du undgår at beskadige skroneruerne og klipsene. Når du har åbnet enheden, skal du finde batteriet. Det er typisk placeret i den nederste del af enheden, fastgjort med et par skroneruer. Sørg for at fjerne alle skroneruerne og tag derefter forsigtigt batteriet ud ved at trække i de tilsluttede kabler. Når du har fjernet det gamle batteri, kan du sætte det nye batteri i. Sørg for, at kablerne er korrekt tilsluttet og at batteriet sidder fast. Når det nye batteri er på plads, skal du demontere enheden ved at sætte skroneruerne tilbage og lukke skallen. Hvis det på dette tidspunkt føles for kompliceret, så husk at vi hos Kelatos henter din enhed hjemme og sender den repareret tilbage til dig. For at sikronere, at alt fungerer ordentligt, skal du tænde for enheden og kontrollere, om den nu kan køre på batteri. Det er vigtigt at overvåge enheden i de første par dage for at sikronere, at batteriet fungerer korrekt. For at undgå, at dette problem opstår igen, anbefales det at undgå at lade batteriet falde til 0% regelmæssigt, samt at tage enheden ud af opladeren, når den er fuldt opladet. Dette kan forlænge batteriets levetid og forbedre ydeevnen. Hvis du ikke vil risikere at beskadige din enhed, så henter vi hos Kelatos den op, reparerer den og leverer den hjem til dig overalt i Danmark. Link i beskronerivelsen.